Velkommen til 123 hjemmeside, og tillykke med din egen hjemmeside. Vi har sat en inspirationsvideo sammen til dig, hvor du får en masse gode tips og tricks til, hvordan du får lavet et fantastisk website. Her er vi på sideoversigten, hvor du kan se alle dine sider og redigere dem. Lige nu ligger der bare en forside. Du kan også altid se hele din hjemmeside ved at klikke på dens navn her. Lige nu ligger der bare en forside med et slideshow med nogle demobilleder, som vi har givet dig, da du lavede siden. Det vil vi selvfølgelig gerne lave flottere. Lad os gå tilbage til sideoversigten. Først vil vi lave en rigtig flot forside. Som eksempel vil vi bruge en legetøjsbutik, hvor forsiden skal tage rigtig godt imod de besøgende og sige pænt velkommen. Jeg klikker redigere side og kommer nu ind, hvor jeg kan redigere forsiden. Øverst kan jeg styre, hvad siden skal hedde i min menu og hvad dens overskrift skal være. I menuen skal den bare hedde forside. Så det skriver jeg. Overskriften skal ikke være velkommen til min hjemmeside, men velkommen til glad leg. Det hedder en butik. Sådan. Lidt længere nede kan jeg se de forskellige sektioner, som er på siden. Ruller jeg ned. Se, første sektion er 3 billeder sat op i et slideshow. Det er de 3 billeder, der kom ind, da du lavede siden per automatik, og det er nogle demobilleder, vi har givet dig. Dem skal vi have slettet, så vi kan lægge vores egne billeder ind. Jeg sletter først nummer 1, så nummer 2, og så nummer 3. Så vil jeg lægge mine egne billeder ind. Jeg klikker på indsæt billede, hent billede, og så tager jeg billedet af bilen og siger OK. Så er det lagt ind. Så tager jeg et billede mere, et billede, og så tager jeg billedet af brandbilen og siger OK. Så er de 2 billeder lagt ind i mit slideshow. Nu vil jeg gerne se, hvordan det ser ud. Så jeg trykker på gem og se. Så får jeg lov til at se min forside. Øverst oppe ligger slideshowet med de 2 billeder, jeg selv har lagt ind. Læg mærke til, hvordan de skifter. Hvis jeg ruller op i toppen af siden, så kan jeg se, at jeg har et menupunkt, der hedder forside, og jeg kan se, at overskriften er velkommen til glad leg. Nu vil jeg godt gå tilbage og gøre slideshowet mere interessant. Slideshowet bliver mere spændende at se på, hvis vi lægger lidt tekst på, så det vil jeg gøre nu. Jeg går hen til billedet af bilen, og så trykker jeg på tekstknappen. Så kan jeg skrive en overskrift, som skal være for de allermindste. Og så kan jeg skrive en beskrivelse, som er bil i klare farver, nem for små hænder. Sådan der. Og brandbilen, der skriver vi for de seje drenge. Og flot brandbil med sirene. Sådan. Så lad os prøve at se, hvordan slideshowet så har ændret sig. Så trykker jeg på gem og se. Så kan jeg se min side. Læg mærke til, at der ligger overskriften for de allermindste. Så skifter den. Så står der på de seje drenge. Og hvis jeg nu kører musen ind over, så kommer ekstra teksten også på. Og faktisk er det også sådan, at jeg her kan bladre fra den ene til den anden. Nu bliver det et meget mere spændende slideshow at se på, og det er meget bedre til at præsentere produkter eller situationer. Så går jeg tilbage for at lave noget mere på min forside. Lad os lige prøve at kigge på hele redigeringssiden først. Hvis jeg scroller op i toppen, så ser jeg stadig der, hvor jeg styrer menuen og overskriften. Så kommer der en sektion med slideshowet, hvor jeg kunne have lagt flere billeder i, eller jeg kunne have brugt nogle andre overgange mellem billederne. Jeg kunne have fået det til at køre langsommere eller meget langsomt. Det er altså sektionen på slideshowet, og nu vil jeg godt lave noget mere. Så jeg ruller ned under slideshowet, og så indsætter jeg en ny sektion. Og den sektion, jeg vil indsætte nu, det er en sektion med kolonner, hvor der sidder 2 billeder ved siden af hinanden, med små overskrifter og tekster nedenunder. Ligesom det er sat op på en avisforside. Jeg klikker på kolonner. Så kommer de 2 billeder, jeg kan sætte ind, 2 overskrifter og 2 stykker tekst. Først indsætter jeg billederne. Jeg klikker på indsæt billede, et billede, så tager jeg den her og lægger den på, og så
så skal jeg have et billede mere. Der tager jeg den med klodsen. Sådan. Så kan jeg skrive nogle tekster nedenunder billederne. Jeg starter med at skrive overskrifterne. Jeg klikker og skriver glæden driver værket. Og i den anden, der klikker jeg og skriver det er sjovt at lære. Så skal jeg have nogle beskrivelser på. Jeg klikker i feltet og indsætter min tekst. Så klikker jeg i det andet felt og skriver min tekst der. Sådan. Nu har jeg skrevet 2 tekster, der hører til hver sit billede. Så kan jeg gå ud og kigge på, hvordan det ser ud. Jeg trykker på gem og se. Nu ruller jeg lige op. Her ser vi hele min forside. Først slideshowet, som jeg er færdig med. Så ruller jeg ned. Her kommer så mine kolonner. Der ligger det ene billede, og det andet billede, og overskrifterne og brødteksterne. Fuldstændig som det er sat op på en avisforside. Så går jeg tilbage. Vi skal have lavet noget mere. Vi skal lave en nyhedssektion, hvor det er rigtig godt at skrive de seneste nyheder på sitet. Så jeg går ned og vil lave en ekstra sektion under de 2 kolonner. Jeg går ned til lav ny sektion og klikker på seneste nyt. Så kan jeg skrive seneste nyt. Først skal jeg give den en overskrift. Den skal simpelthen hedde seneste nyt. Sådan. Og så kan der så ligge en eller mange nyheder. Her der er åbnet for en med det samme. Overskriften skal være, så har vi fået de nye varer hjem. Og så skriver jeg den tekst, der hører til overskriften. Sådan. Så lad mig prøve at se min nyhedssektion. Den ligger nede under kolonnerne. Der står seneste nyt. Datoen er blevet sat ind automatisk. Så står der min overskrift og min brødtekst. Og her, der kunne stå flere nyheder under hinanden, efterhånden som nyhederne kommer ind. Så går vi tilbage. Nu mangler der kun én ting på min forside. En hilsen til de besøgende. Jeg tager det element, der hedder signatur, og lægger det nede under mine nyheder. Den er allerede næsten klar. Der står med venlig hilsen, og den har faktisk sat mit navn ind allerede. Jeg trykker på gem og se. Der ligger så min hilsen nederst på siden. Og hilsen ligger ovenover. Jeg går tilbage til redigering. Hilsenen her, der kan man selv vælge font. Så det bliver mere personligt. Og hvis man har et godt billede, kan man lægge det ind, så kommer det til at ligge sammen med hilsen. Men jeg er færdig med min forside nu. Og ender med at sige gem og tilbage. Og komme ud til sideoversigt. Så jeg trykker på gem og tilbage, for at komme tilbage til sideoversigten. Her ligger min forside. Nu vil jeg godt lave et par ekstra sider, som passer godt til legetøjsbutikken. Først og fremmest vil jeg lave en kontaktformular, så folk kan skrive til mig. Så jeg vælger at lave en ny hovedside nedenunder min forside. Så skal jeg vælge, hvad slags side det skal være. Det skal være en kontaktside. Og jeg vælger det design, jeg allerede har brugt til min forside. Sådan. Så kan jeg redigere min kontaktside. Først skal jeg skrive, hvad siden skal hedde i menuen. Den skal bare hedde kontakt. Og så skal jeg skrive overskriften. Det skal ikke være kontakt mig, men kontakt os. Og så kan jeg skrive tekst på siden her. Teksten på siden skal være send mig et spørgsmål som overskrift. Og så kan jeg skrive noget mere tekst her. Så skriver jeg, har du noget du leder efter, eller et spørgsmål til noget af vores legetøj, så udfyld formularen, så vender jeg tilbage til dig hurtigst muligt. Og det er faktisk alt, hvad jeg behøver at gøre. Så har jeg lavet en kontaktside. Så kan jeg trykke på gem og se. Der ligger den med min overskrift og min instruktion. Og så kan den besøgende her skrive sit navn og sin e-mailadresse og en besked, og så vil det blive sendt til min mailadresse. Det var kontaktsiden. Så går jeg tilbage til sideoversigt, så jeg klikker på gem og tilbage. Sådan. Der ligger mine 2 sider, forsiden og kontaktsiden.
Nu vil jeg lave en sidste side, hvor jeg viser et kort, hvor folk kan finde, hvor min butik ligger. Så jeg laver endnu en side. Jeg vælger, at det skal være et landkort. Og jeg vælger samme design som før. Sådan. Sidens overskrift i menuen skal være Find os. Og overskriften skal være Find vej til os her. Sådan. Jeg lægger ikke noget tekst på siden, men jeg skriver en adresse ind. Den har faktisk allerede skrevet min adresse ind, for det har købt mit domæne, men ellers kan man bare skrive den ind her. Og der står også min e-mailadresse. Det var adressen. Yderligere informationer. Åbningstider. Det er en god idé at skrive. Jeg skriver mine åbningstider ind her. Mandag til fredag 10 til 19, lørdag 10 til 14, søndag helligdag lukket. Super. Og så kan jeg sætte et kort ind, et Google Map, hvor folk kan finde, hvor jeg ligger. Systemet har faktisk allerede kigget på den adresse, der blev skrevet op i adressefeltet, og skrevet den ind hernede. Men hvis ikke den allerede var skrevet ind, så kunne jeg bare skrive min adresse. Så skriver jeg adressen. Google finder adressen for mig og laver placeringen på et kort. Og det bliver så vist på min website. Nu er jeg faktisk færdig med min kortside, eller min Find os side. Jeg ruller op til toppen og siger gem og se. Der er den. Ude i menuen står der Find os. Overskriften er Find vej til os her. Der står min adresse. Der står mine åbningstider. Og hernede, der kommer kortet, så de besøgende kan finde mig. Og det er et rigtigt Google-kort, som man kan zoome ind og ud på. Så man kan se, hvor det ligger henne i landet. Sådan. Så går jeg tilbage til redigering. Og jeg er færdig med at lave en kontaktside. Så jeg trykker på gem og tilbage. Nu er jeg tilbage på min sideoversigt, hvor jeg nu kan se, at jeg har en forside, en kontaktside og en Find os side. Det er jo glimrende. Så er jeg allerede kommet rigtig godt i gang med min nye hjemmeside. Husk, at der er masser af andre nyttige og nemme skabeloner. Der er fotoalbums, der er prislister, der er stamtavler, der er gæstebøger og mange andre skabeloner. Det er dig, der bestemmer, hvad der skal være på din hjemmeside, og det er alt sammen nemt. Rigtig god fornøjelse med din nye hjemmeside.